Fragtomkostninger er ofte uigennemsigtige, men udgør også en stor del af det samlede budget. Måske du selv har oplevet, hvor svært det er at få indsigt i, hvad man bruger sine fragtomkostninger på. Det har vi hos Freight Solution valgt at lave om på. Mit navn er André Lundberg, og jeg er direktør og stifter af Freight Solution, og jeg kommer selv fra speditionsbranchen og har siddet på begge sider af skrivebordet, både at købe fragt og solgt fragt. Så jeg ved, hvorfor nogle udfordringer jeg sidder med derude. Vi er hverken transportkonsulenter eller et TMS-system. Vi er derimod en online platform, som giver dig data og indsigt ned i dine fragtomkostninger. Med Freight Solutions platform bliver dine fragtfakturer automatisk valideret, at de bliver afregnet korrekt. På baggrund af dine korrekte fakturer får du data og statistik, så du kan se, hvad dine fragtomkostninger er brugt på. På hvilket gebyr, transportør, områder og helt ned på den enkelte ordre. Vores logistikeksperter analyserer løbende jeres fakturer og forsendelsesmønster for at se, om der er nogle konkrete handlinger, I kan gøre for at minimere jeres fragtomkostninger. Udover det, så kan vi benchmarke dit data på tværs af 220 transportører og 16 forskellige lande. På den her måde, så kan du sikre, at du ikke bare henter besparelser, men også frigår ressourcer og altid har et konkurrencedygtigt fragtsetup. Virksomheder som F&H, Minto, Sport24 og Lomax, det er nogle af de kunder, som vi hjælper i dag. Kunne du også tænke dig at få lavere fragtomkostninger, minimere tidsforbrug og få fuld dataindsigt på dine fragtomkostninger? Så tag fat i os i dag.